Jeg er taget herud til Dragør for at mødes med Jørgen Jensen. Jørgen han arbejder i Dragør Kommune i den afdeling, der var til at byggesager. Og derfor har jeg også taget vores egen byggesag med. Det jeg gerne vil tale med Jørgen om, det er, om man har en eller anden ABC til, hvad man skal gøre, når man gerne vil bygge om. Eller hvad man måske ikke skal gøre. Og så har Anders sådan en eller anden idé om, at dem, der arbejder i byggeteknisk afdeling, de gør, hvad de kan for at trække sagerne ud. Og det nægter jeg simpelthen at tro på. Dag Jørgen. Tak fordi du måtte komme. Hej Lene, velkommen på Dragør Rådhus. Tak skal du have. Jørgen, jeg kunne godt tænke mig at høre, om du har sådan en håndfuld god råd, kan man jo godt sige, til os derude i Danmark, der kunne tænke sig at bygge om. Altså jeg synes grundlæggende, så skal man starte med at finde ud af, hvad gælder der altså her, hvor jeg nu har købt et dejligt hus. Hvad er der af regler, og hvad er der af lovgivning? Man kan starte med lidt at orientere sig i det. Senere kan man gå lidt i dybden med en rådgiver, men start lige med at kigge på kommunens hjemmeside. Og så er vi inde i en teknisk verden, hvor vi jo alle sammen, vi er jo ikke specialister i det her. Jeg mener, hvis jeg brækker en arm, så går jeg til en læge. Hvis jeg skal bygge et hus, så går jeg til en ingeniør, der er arkitekt. Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Ja. Så du siger, at man skal lade være med at prøve at gøre tingene selv, hvis ikke man har forstand på det? Ja, jeg synes det. Man skal kende sin begrænsning, og man skal søge fagkyndig rådgivning. For der kan være mange penge på højkant. Og det kan være, at der er nogle forhold, som man ikke tænker i starten, men bliver rodet ind i senere. Så det er vigtigt at få det at vide tidligt i processen. Er der så andet, Jørgen, man absolut ikke skal gøre? Ja. Jeg synes, det er en dårlig idé at begynde at bygge, inden man får sådan en tilladelse. Okay, det havde jeg næsten gættet, du ville. Ja, altså, man kan ikke forberede det og alt det her, ikke? Men lad nu være med det, ikke? Ja. Og derfor har jeg også det gode råd til jer. Næsten uanset, selvom I så nogen, der selvfølgelig følger alle regler og spilleregler, snak med jeres nabo. For hvis man taler om, at du kan jo skæle over jeres tegninger her. Så ja, det kan du jo. Jeg kan se lidt, at I leger. Det er jo et hus, der i dag er en lille bunkerlov med et tag med ret lav rejsning. Mm-hmm. Og nu vil jeg arbejde med en bygningstype. Vi laver helt nyt tag på huset, kan jeg se. Mm-hmm. Vi vil lave det, der hedder rejsning på taget. Huset bliver højere. Og der er selvfølgelig regler for, at det må huset godt være, men der er også maksimale regler for det. Og naboen vil jo opfatte det her som, nu sker der noget andet. Mm-hmm. Og bare det, der sker noget andet inde på naboens grund, det giver anledning til stor opmærksomhed. Ja. Og for at afmystificere det, tag en tidlig snak med naboen. Og sige, vi har de her drømme, hvad siger I til det? Ja, hvad siger I til det? Og så, nu tager jeg ud af munden på dig. Nej, det skal du, må du endelig gang. Når du startede med at sige, at byggemyndighed er altså nogen, der har et dårligt ryg, det er nogen, der bare vil genere folk, så vil jeg jo sige, at vi gør faktisk lidt af en dyd ud af at prøve at modbevise det. Og det vores erfaring er, at hvis man ret tidligt kommer ind og snakker med ansøgerne, så kan man altså fjerne de værste hurdler fra starten i sådan en bygsag. Men har I tid til det? Altså har I tid til, at vi kommer ind og skal snakke? Og det har vi. Og lad mig sige det sådan, det er faktisk meget rationelt for os. Vi kan se, at vi sparer mere tid ved at lave en tidlig dialog med ansøgerne, end vi bagefter skal behandle alle mulige komplicerede sager, der allerede er ude på et spor, der kræver undersøgelser, og i sidste ende advokater, der vil kræve dit og datten. Ikke? Så vi sparer jeres tid, vi sparer vores tid. Ja, og I får et ordentligt grundlag for at arbejde med. Ikke? Så det er faktisk ikke jer, der gør det med vilje med at trække ting ud. Det er os selv. Ind imellem er det. Det med at trække tiden er også det, at vi er jo nødt til at have nogle krav til, hvad det er for noget, I skal aflevere. Ikke? I skal forklare jeres projekt ordentligt. I skal lave nogle ordentlige tegninger. Nu kommer jeg også til det der med at søge en byggeteknisk rådgivning. Ikke? Det er vigtigt, at det er præcis det, man søger om. Så nu skriver det her på tegningen 8,5 meter. Det er fordi, I godt ved, at der er et krav i byggelovgivningen, at huset kommer med 8,5 meter højde. Ja, det er det. Godt. Ja. Men du kan godt forestille dig, at der er folk, der ikke har den her viden, ikke? Og allerede kommer for langt, inden de ligesom får tingene forklaret, ikke? Ja, jo, og så står man der med en sag, ikke? Præcis. Ja, der er lige noget, jeg kunne have en tanke om. Jeg tror, at de færreste egentlig er klar over, at det er jo begrænset, hvad en kommune overhovedet skal blande sig i. Det er faktisk sådan, at ved parcelhuse som det her, der skal vi kun regulere det, der hedder bygningsydre. Altså, hvor ligger huset på grunden? Hvor højt er det? Hvordan er det i forhold til naboer og sager? Hvordan I indretter det? Det er faktisk jeres eget ansvar. Så du er ligeglad med mængden af badeværelser? Stort set ligeglad. Det, I skal gøre i jeres byggesag, det er, at I skal aflevere det, der hedder teknisk dokumentation, en lille kuvert, hvor alle de tekniske beregninger ligger og sager. Fordi det er jer selv, der er ansvarlig for, at I opfylder bygningsreglementets krav. Det vi, når vi giver en byggetilladelse, sikrer, det er, at huset ikke er for stort, det ikke er for højt,
det ligger rigtigt i forhold til skel og sager. Og hvis der i lokalplanen er nogle særlige bestemmelser om, hvordan bygningen skal se ud, så har vi også taget højde for det. Jo, men jeg er nødt til at spørge dig om en ting, fordi vi har været inde og kigge på det her. I lokalplaner og de forskellige ting. Ja. Og hvad så, når man ikke sådan helt kan finde ud af, om det er den ene ting, der gælder, eller den anden ting, der gælder? Hvad så? Det, så spørger man også. Så ringer man til en ven. Hej, Dragør Kommune. Ja. Jamen, det lyder da fint. Det lyder, som om der er håb for os. Måske. Jamen, jeg tror det. Det kunne være håb. Ja, jeg tror det. Og tak, fordi du har tid til at snakke. Og det ser da spændende ud. Det ser ud, som om vi kunne få noget spændende ud af det. Ja, ikke? Jo.